Gemma-anlægget renser spildevand ved hjælp af nanobobler. Nanoboblerne sætter sig på ydersiden af slamflokkene, og fordi nanobobler hader vand, kaster de vandet væk. Det resulterer i tørt slam og en fortsat afvanding. Slamprøverne her er fra Himmerlands Kød. De er ca. 12 timer gamle. Den første prøve er taget direkte fra Gemma-anlæggets slamtrug. Her kan I se, hvordan nanoboblerne har kastet vandet af. Vandet ligger i bunden og er normalt lige så rent som det rensede vand. Derfor kan det efter kort tid drænes af slammet og sendes direkte til kloak. Den næste prøve er taget i slamtanken efter dræning. Jeg har lige målt tørstofgraden, og den er på imponerende 26%. Nu mixer vi lige den første prøve sammen, og så laver vi tørstofmåling før dræning.